Ja, så er vi klar til Højskolen.dk's elevreunion 2013. Om et par timer, så lander der 70 skønne elever. Og vi står her med Højskolen.dk's medejer, Claus Markvart. Han er alt mulig mand i løbet af den her weekend, og virker til at have ret travlt. Hvordan er status lige nu? Status er fantastisk. Køkkenholdet har været ude og købe ind, og de har sparet gode penge, så vi er godt med på budgettet. Har I glædet jer til at være her? Ja! Det der, det er Michael Korsmann. Skal vi ikke give ham en hånd? Michael! Velkommen til Højskolen.dk's reunion 2013. Det er også hashtagget, hvis I tager billeder. Velkommen til reunion, Jørgen. Tusind tak. Hvad glæder du dig allermest til? Jamen, blive genforenet med sine nye venner, er det jo, eller gamle venner, eller hvad man skal sige. Ja. De er stadig nye for mig. Hvor har du været på højskole fra? Jeg har været i Karibien. Hvordan var det? Det var en rigtig god oplevelse. Ja. Kom hjem for 3 uger siden. Ja. Ja. Dejligt. Fedt, velkommen til. Tak skal du have. Velkommen til Højskolen.dk reunion 2013. Er I klar på en fed weekend? Helt sikkert. Super klar. Helt klar. Hvor kommer I fra i dag? Vi er bare hold 2, og vi kommer over på København. Okay. Fedt. Hvad glæder I jer allermest til i løbet af weekenden? Det må nok være noget med alkohol, tror jeg. Og så møde de andre. De olympiske lege. Mm. Og se de gamle igen. Mm. Også de nye, man har lært at kende fra sidste år. Fedt. Vi glæder os til at være sammen med jer en weekend. Vi glæder os også til at feste. Lige måde. Lige måde. Lige måde. Hvad siger I til, at en af verdens største entertainere, Harald Quintanismer, åbner sin world tour her på reunion? Jeg synes, det er lækkert. Faktisk ekstra lækkert. Vi glæder os. Og han åbner sin world tour her. Og han vælger at komme her som den første. Det er stort. Det synes jeg. Jeg føler mig meget bag. Altså, det var jo imponerende, det han præsterede sidste år, ikke? Så altså, barren er jo sat højt, kan man sige. Det skal virkelig være godt i år. Han har noget at leve op til. Ja, det har han, kan man sige. Det ved han. Jakob Krog, du er anfører for det her hold. Ja. Hvordan synes du, det går for jer? Jamen altså, vi går bare ud og råber jo. Vi er her bare for at råbe, så det går rigtig godt, synes jeg. Jeg er rigtig tilfreds med mine tropper. Er I tilfreds med jeres indsats generelt i spillet? Ja, det kan du tro, vi er. Vi ligger i det kører. Fedt.
Hvor går det her? Det går rigtig. Det går faktisk rigtig godt. Og nu har noget med vi er meget imponeret over vores nogen har noget med Københavns engagement i spillet, og vi satser stærkt på at vinde. I have seen all the world with open eyes. I have seen the colors of true light. I have learned to live between yellow and blue. Outside my window, the opens into new. Mysterious ways. Go away.